Den 21. marts 1945 bomber Royal Air Force Shellhuset i København, hvor Gestapo har sit hovedkvarter. Det første af bombeflyene, der ankommer til København, rammer uheldigvis en lysmast og kolliderer i en bygning på Sønder Boulevard. De næste flyvere ser røgen og tror, at målet er nået. De kaster deres bomber over den franske skole Jeanne d'Arc, hvor over 500 børn er i skole. Den dag dør 89 børn og 11 nonner. Men Shellhuset og Gestapos hovedkvarter rammes af de næste bølger af bombere, og missionen kaldes en succes. Kuglerne fløj om ørerne på os den dag. De skød vildt, de tyske soldater derovre fra Shellhuset. Ja. Og jeg kan huske, at jeg var ude på altanen, hvor det sagde piu, piu, piu rundt om mig, hvor jeg hurtigt fik trukket næsen tilbage. De var helt vilde, og det kan man jo egentlig godt forstå. Vores far var i en bank på Frederiksberg, ikke ret langt fra skolen. Og der var en af vores familie, som havde ringet til min far, hende der var på telefoncentralen. Og så havde han set på vejen hjem på cykel, at der kom biler kørende med nonner og børn. Ja. Læsset på. Ja. Det var den måde, vi fik at vide på. Det var jo helt specielt i vores lille familie, at vi to skulle have været i skole, men ingen af os var der specielt den dag. Det var jo sådan, at 5. klassen skulle have været på skolen, og så blev det lavet om. Et par dage før lavet om. Før. Det var da mærkeligt. Ja. Og jeg så lige præcis den dag var træt og fik lov at pjekke den, som jeg tror ikke, det var sket før. Det tror jeg heller ikke. Det var et mærkeligt lykketræf. Folk reagerer jo også på det nogle gange ved at sige, at der må være nogen, der har holdt ånden over jer. Ja, vi var jo begge to sådan interesserede i, hvem der overlevede. Ja. Hende, der står ved siden af mig, møder jeg stadigvæk. Og hende herovre, hun hed Winnie, og hun døde. Det var min veninde. Altså, det forstår man ikke, når man er 7 år, at det kan lade sig gøre overhovedet, at man dør, når man er så... Nej, jeg tror ikke rigtigt, man forstår det. Nej. Men påvirket af det var vi meget i lang tid. Og så var der jo efterfølgende, at vi var over på Sankt Josef Hospital og blev holdt i mandtal, kan man godt kalde det for. Ja. Hvor de skulle se, om der var nogen, de manglede besked om. Ja. Det var en meget forfærdelig oplevelse. Og den husker jeg også. Der mødte jeg Winnies forældre, og de kom jo hen og omfavnede mig og sagde, du er levende. Den episode glemmer jeg aldrig. Det var, hvor var det ubehageligt. Det var søster Margrethe, som var leder af skolen. Ja. Som vores mor talte med og sagde, at det var da forfærdeligt, det der skete, og hvad man ellers siger i den situation. Og hvortil hun svarede, det var Guds vilje. Ja. Det synes vi var lidt hårdt. Ja. Jeg kan godt huske korset, som sad på skolen. Det står ude på Assistens Kirkegård. Søster Ruth og Elisabeth. Ja, de er også fra den 21. marts, døde den 21. marts. Og her også. Det er alle sammen nogen fra katastrofen. Ja. Men der døde jo forholdsvis flere nonner end børn. Fordi nonnerne sørgede for, at børnene kom ud af ruinerne først. Og så var der mange af dem, at der af den grund ikke kom ud. Ikke noget at komme ud. Så det var nogle fine mennesker. Ja. Nå, der er jo søster Helene Fischer. Det var hende, der havde en søster, som også var nonne, og som gik ud efter bombardementet.
Hun ville ikke være nonne mere, når der kunne ske sådan noget. Det var hendes kommentar til det, kan jeg huske.